Okay, sage ich dir, YouTube wird da die in eine Pause so. Meine, wie viel Glyphs zum Magen haben fertig? Oh yeah, so, es geht jetzt vor, wie geht es mit Rapsmanns wieder weg. Ja, Evidy. Ja, er ist halt ein paar Hordi. Pro Hordi, Herr Lehmnisser. Wie wunderbar. Ja, für Salkorn, der krasse Baller lidt, mens vi lige ventede, vi lige var væk. Hvad er det, vi venter på? At det grå. Hvorfor har vi ikke solgt de der halmballer? Fordi vi har ikke det rød til den der tingest endnu. Har vi nu? Jeg har 16.000. Sådan. Har du penge nu? Ja. Jeg finder den lige. Skal jeg stille den det samme sted igen? Nej, ja. Ja, sådan. Jeg holder bare lige øje med dig. Nej, jeg begynder bare lige at stå op på ungen igen. Nej, men det kan jeg godt se. Der er en palle, der kom på nu. Så kommer der en palle til på nu. Og løfter den lige op. Kommer der en palle til på nu. Det er egentlig rimelig hurtigt. Hurtig højteknologi. Men det er nok noget, som vi sætter lidt baggrundsmusik på videoen. Men hvis I synes, det er for højt, eller for lavt, eller irriterende, så sig lige til. Kommenter det lige. Det er for det ellers sådan. Nu er jeg jo tit til lidt farmslet play, og jeg synes, det bliver skidt. Jeg vil prøve sådan at lave dem lidt mere spændende. Så vi sætter mods ned på, hvad det smager spændende. Martin? Hvad? Godt, så godt, så du er der. Jeg sidder og holder øje med, at du læser af. Nu løfter den. Jeg er klar til penge. Jeg har 7.550. Okay, jeg er kun 16. Men se, det ser sig, at vi har en livestream. Så... finde ud af det også. Nej, jeg kom til at trykke på forkert. Nej. Kan I få det op nu? Ja. Højst ikke nu, du skal tænke, burde man altså også godt kunne stille om halvvejs. Nej, nu kommer jeg til det igen. Nej. Nej. Jeg vil til de spørgsmål, der knap så ikke gør det igen. Ej, det der var ikke seriøst, det er ikke. Det. Jeg bad 5 kroner på at trykke på den samme knap igen nu. Hvad? Så, nu har jeg 10.000. Jeg tjener 2.500, næsten 2.600. Ja, jeg havde 7.400, nu har jeg 10.000. Nu tjener jeg selvfølgelig 5 penge, jeg havde slet minus. Det er mig, alle penge, der troede fra jer. Har vi overhovedet nogen såmaskine? Ja. Okay. Det er nok den lille traktor, der kommer til at så. Ja, det er det nok. Det er sgu noget. Har du købt en ny såmaskine, eller er stadig den gamle? Det er stadigvæk den gamle. Skal vi købe en ny? Jeg har 10, og du har 2. Det bliver sgu til. Jeg tror sgu ikke, vi har råd til. Men, jeg kigger lige, hvad det er. Hvis vi sælger den, vi har nu, så får vi 2.250. Ja, så har jeg 13.000. 13.000? Hvad kan vi få for 13.000? Vi kan da få den lidt bedre model. Den er større. Den kan jeg allerede købe nu. Ja, ja. Den køber jeg. Åh, nej, selv er lige gammel. Så jeg kører op med casen og henter den. Ja, jeg resetter den bare ned på marken. Ja. Nu er der også ved en nat, som vi henter. Nu er der også blevet grået lidt højere, det her. Det jeg har stadigvæk 1.500. Jeg har 1.700. Jeg lukker altså lige alle tingene i traktoren, det er virkelig koldt.
Hold op, den sidder tæt på traktoren, og traktoren begynder næsten at style. Den ikke er kraftigt til. Prøv lige på at lægge ud, så kan jeg lige se det, hvis det er. Nej, det er ikke sådan galt. Ja, okay, så er det også. Det er nødvendigt. Det bliver altså med svagt lys, vi skal... Au. Jeg skal have med meget lys, så I kan se, hvad det er. Jeg har fået sin gang fyldt den op. Det tager godt hår automatisk. Alright. Så er bare det nu. Gør vi ikke det? Ej, den kører hurtigt. Den skal nok indhente den der lille bitte hav. Ej, vi vinder sat på rapsmål. Kom nu. Hans gamle lygte, de gik godt nok ikke noget lys. De har gældt lys. Den kører 12, den kører 24. Ja, den kommer nok 17. Er det bare mig, der ligger en kører på modpartens? Ja. Det du ikke, du bruger penge på det. Hvad så vi egentlig? Ja, det er nok en rimelig tilfreds til det. Ved du hvad, jeg får ikke til at Martin til at lave lige en blanding. Undskyld, jeg er AFK lige i 2 minutter. Det kan godt være, at jeg er AFK i 2 minutter mere. Det er bare... Min mave kalder på mig. Nå, okay. Nå, det er grået fuld. Er det? Ja. Set the time down. Now. Nå, kan den anden. Vi har stadig mange flere halmbæller, der ligger bare flyet ud på marken. Det gode den her gang, det skal vi ikke presse. Der skal vi bare køre. Hvor hurtigt bliver det fyldt den her gang? Det går lidt langsomt, ikke også? Jo, det går lidt langsomt. Den kører altså røv til op ad bakken lige nu. Der. Kører 3 km i timen. Jamen dog. Hvor mange penge har du? Jeg har 1.500. Jeg har 889. Helvede, jeg kommer snart i 7. Så jeg må gerne snart æske til det ungdomsklub noget der. Der vil jeg tage traktor, køre kort, så snart jeg bliver gammel nok til det, så skal jeg de der Berlin, Tyrkiet og skitur. Og så vil jeg gerne også noget LAN party. Jeg ved ikke helt, hvad du snakker om. Prøv at sige det igen. Det er fordi, når man kommer, man kan komme i ungdomsklub, når man kommer i 7. Prøv en masse ting. Det er allerede. Hvad? Men er ungdomsskole? Nej, ungdomsklub. Altså, ja. Det er sådan, når du kommer i 7. Så kan du gå til ungdomsklub og holde LAN party og sådan noget. Og på skole, og på skolen før, der kunne man jo bare holde LAN party. Før der, altså nu kan jeg bare holde LAN party derhjemme jo. Men jeg vil også gerne holde LAN party op på skolen med nogle venner og sådan lidt. Så vil jeg sige, nu kan vi holde LAN party på skolen, så kommer der dem, der kommer, så kan vi bare spille sammen, hvis der er med det. Det gør vi allerede. Det har vi gjort i lang tid. Hvor mange gange har du været med til det? Det ved jeg ikke. På
vergangen. Die ganze Jagd zu. Lan Party der, er det ikke weekend, når de holder dem eller? Det er spil. Du mener det der med Lan Party der, vi spiller over den samme netværk også? Det er det du mener. Har skolen ikke noget mega langsomt netværk op vi har? Jo, tror jeg. Jeg ved ikke. Det har jeg også. Der skal være netværk af, der kan være mange på. Vi kører på sådan et andet nogle gange, som det hedder, hvor vi kører skolearbejde, som hedder. Kælder det for skolen, det er sådan Skype Drive, sådan. Hvor vi kan lave os på i hele Danmark. Ligesom, ja, lave der iCloud. Min hund er boldesyg, den vil spille bold nu. Så kaster jeg bare bolden ind på computeren. Rundt over det hele. Og så kan I slippe bolden. Sådan. Og afsted hun er. Den er ved at være fuld nu. Allerede? Ja, 94%. Mm. 99. Fuld. Der er fint. Bare lige lidt længere op. Lidt længere, lidt længere, lidt længere. Der. Ja, jeg kan godt nok nå langsomt læs. Ja, det er halvt sgu nok. Var det det eneste? Ja, men er tom. Jeg har kun 6% i min. Bogen. Det er jo lige fra skuffen. Vi skal have en ny majtærsker nu. Og så begynder vi, at når vi får den nye, så når vi får majtærskeren, der passer til det her skærmryk også. Det er fint nok. Ej, vi skal have klassen. Vi kan klasse. Op til klassen. Men da, så skal vi have 125.000, ikke også? Fordi, så vælger derfra, om vi bliver med at spare op. Ellers så køber vi en de der satellitter, så bare så tiden til at gå hurtigt. Så får vi 380 kroner i timen. Nå, for, du mener solcellepaneler. Ja. Så, så får vi 380 timen for at lave ingenting. Det er jo nemt nok. Så en eller anden dag, så kan jeg bare... Vand kørende hele natten på det. Ja, netop. Så må du stå FK med et eller andet program åbent til optagelse, så vi kan se, at vi ikke snyder. Næste morgen, så står jeg der med 10 millioner eller sådan et eller andet. Hmm. På en dag, på under en halv time, fik jeg råd til en glas majtaske, den der var rust der. Da jeg spillede, dem uden cheat, der fik jeg den, og fik jeg en fenten og en masse gerne og case. Langt der lavede jeg den cheat, at jeg kun måtte købe 2 vindmøller. Så havde jeg bare tiden fuldstændig op, mand. Jeg fik en af de rigeste. Efter en time, så havde jeg købt en snitter og den anden største traktor i spillet. Så. Så en masse mere. Redskaber, køer og alt muligt. Ja, guys, jeg lige FK lige 2 minutter mere, så er jeg tilbage igen. Ja. Nu er tidsspejlen også. Lige lidt ved det traktor.